Det ser ud til, at tiden er gået i stå overalt i det her land. Dyr, mennesker, selv ting er påvirket af det. Men bare rolig. Din magi vil lade dig gøre tiden normal. En berøring med din tryllestav vil gøre alting normalt igen. Måske skulle du bruge din magi på de her mus. De hedder Tim og Bum. Og de er Askepots meget gode venner. Hvad skete der? Hvor er vi grimme grønlingerne af? Se der, en pige! Det er rigtigt, jeg er en pige. Er I to okay? Det så ud som om, at I var stivne. Grimme grønlinger fangede musene. Nu bliver Askepot-pot aldrig gift. Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor kan Askepot ikke blive gift? Musen er for bange til at dele invitationerne ud. Måske kan jeg hjælpe. Jeg vil med glæde dele invitationerne ud for jer. Det lyder godt. Postrunde. Læg en invitation i hver brevkasse i byen. Mange tak, unge dame. Lad mig give dig de her ædelsten som tak. Ædelsten som tegn på min taknemmelighed. Så er jeg færdig. Hurra! Lad os fortælle det til Askepot-pot op på slottet. Kom, denne vej. Tim og Bum får brug for din hjælp for at komme op på slottet. Så hold dig i nærheden, og lad ikke bukkerne komme i vejen for dem. Følg med musene. Beskyt Tim og Bum mod bukkerne. Beskyt dem mod bukkerne. Nej! Bukkerne bruger deres magi til at holde porten lukket. Hvis ikke vi slipper afsted med slyngplanterne, kan vi ikke komme ind på slottet. Uha! Skal fange grimme grønlinger!
Du skal tættere på bokkerne, hvis du vil forhindre dem i at bruge deres magi på porten. Åbn portene. Find en vej ind på slottet. Farvel, grimme grønlinger! Det var flot. Prøv at bruge din magi på porten for at få slyngplanterne til at skrumpe. Finde Askepot-Pot! Følg efter Tim og Bum ind på slottet. Og goddag! Jeg hedder Askepot. Tusind tak, fordi du hjalp mine venner. Det var så lidt. Jeg er glad for at kunne hjælpe. Men ved du, hvad der er sket? Hvorfor er alle stivnet? Jeg tror, at det har noget at gøre med de væsener, der kom for nogle timer siden. Siden da har tiden opført sig underligt over hele kongeriget. Hvis vi ikke kan ordne det, bliver jeg nødt til at udsætte mit bryllup. Intet bryllup! Hvorfor ikke, Askepot-Pot? Det er bondemanden, Tim. Han skulle komme med maden til brylluppet, men ingen har set eller hørt noget fra ham i meget lang tid. Hvis du vil have det, kan jeg gå hen til ham for dig. Åh, ved du det? Det vil være en stor hjælp. Hans gård ligger til højre for skoven, lige uden for byen. Åh, jeg håber virkelig, du kan finde bondemanden inden brylluppet. Kan du bruge de her til at hjælpe andre? Skynd dig. Vi skal hen og se til bondemanden. Thank you.
Mange tak, unge dame. Lad mig give dig de her ædelsten som tak. Hjælp! Er der nogen? Hjælp! Mine dyrebare græskar, de bliver ødelagt! Der bliver mange bokker at slå. Men græskarrene skal også beskyttes. Du må ikke lade nogen af dem eksplodere. Hvis et græskar bliver for stort, kan din magi få det til at skrumpe ind til normal størrelse. Beskyt græskarrene. Red bondemandens høst fra bokkerne. Tak, fordi du reddede min afgrøde, unge dame. Nu hvor min far er i sikkerhed, kan jeg endelig levere maden til Askepots bryllup. Den søde pige! Søde pige, vil du hjælpe musene? Uha, vi får brug for hjælp! Askepot-pot er i det gamle hus for at finde den gode fe. Men Askepot-pot har været væk for længe. Vi burde gå hen til godset og kigge efter Askepot. Det er en god idé. Hvordan kommer jeg hen til godset, Tim? Forbi skoven. Bum, bum, gå med. Han hjælper med at låse porten op. Nej, nej, skoven er uhyggelig. Åh, bum, der er ikke noget at være bange for. Jeg følger dig hen til porten. Vend på mig ved indgangen til skoven, okay? Ja, bum bum venter. Bum bum møder pigen ved skoven. Yeah.
Skoven er for uhyggelig. Mange grimme grønlinger. Bum vil være meget mindre bange, hvis du beskytter ham på vejen hen til godset. Bare bliv i nærheden og hold bokkerne væk. Når du kommer derhen, åbner Bum porten for dig. Pas på Bum. Beskyt Bum mod bokkerne i skoven. Du har reddet mig. Men hvor vidste du fra, at du kunne finde mig her? Tim og Bum sendte mig herhen. De blev bekymrede, da du ikke kom tilbage til slottet. Det er jeg glad for, at de gjorde. Jeg havde sandelig brug for din hjælp. De bæster stansede mig, før jeg fandt den gode fe. Jeg kan hjælpe dig med at lede. Ved du, hvor hun kan være? Jeg tror, at hun er ved ønskebrønden uden for køkkenet. Jamen dog, det ser ud til, at køkkendøren er blevet forseglet med magi. Men det må vi da se at få ordnet, hvis vi skal finde den gode fe. Det var mærkeligt. Det her ur er det eneste på godset, der går rigtigt. Så hvis nu vi ordner de tre andre ure, kan det måske bryde det magiske segl på døren. Okay, det her ur viser, at klokken er 12. Tidsforvirring. Stil urene, så de går rigtigt. Okay, det her ur viser, at klokken er 12. Det her ur skal stilles på samme klokkeslæt som det ved køkkendøren.
gode fe burde være lige uden for køkkenet. Stjæler mønter fra ønskebrønden. Og hver eneste mønt er et ønske fra en. Men du kan få mønterne tilbage fra bokkerne, hvis du bruger din magi. Og så skal du bare samle mønterne op, så ryger de tilbage i brønden. Møntindsamling. Få mønterne tilbage fra bokkerne. Tak. Jeg er sikker på, at alle, der har ønsket noget ved denne brønd, bliver glade for, at du har kommet mønterne i igen. Her er hun så. Det her er den gode fe. Åh, goddag, gode fe. Hyggelig at møde dig. I lige måde, kære barn. Jeg er glad for, at vi fandt dig. Jeg er bange for, at kongeriget er i forfærdelige problemer. Tiden er gået i stå alle vegne, og alting står stille. Jamen dog, det er ganske forfærdeligt. Men bare rolig, jeg skal nok nå til bunds i det her. Jeg ved, hvad den gode fe laver i klokketårnet. Jeg må hellere kigge. Og så lige i rette tid. Jeg tror, at jeg har fundet årsagen til alle vores problemer. Der mangler 3 tandhjul i det her ur. Åh, men hvad er tandhjul? Kan du se den runde? Det blev dut deroppe. Det er et tandhjul. Det får klokketårnet til at tikke. Og uden dem står tiden stille. Jeg vil gerne hjælpe. Ved du, hvor jeg kan finde nogle tandhjul? Åh, desværre ikke, min kære. Men Askepot ved det måske. Hun burde være på godset. Bare rolig. Du kan regne med mig. Find Askepot på godset. Spørg Askepot om tandhjulene. Burde gå hen til Askepot på godset. Ja.
Vi burde gå hen til Askepot på godset. Tak, fordi du kom tilbage. Vi kunne godt bruge din hjælp igen. Men vi har stadig ikke løst problemet med tiden. Det ved jeg, men jeg tror, at vi har fundet en ledtråd. Den gode fe opdagede, at der mangler nogle tandhjul i klokketårnet. Og hun tror, at det er grunden til, at tiden er gået i stå. Ved du, hvor vi kan finde tre tandhjul til uret? Du kan prøve at kigge oppe på loftet. Der er alle mulige ting af den slags deroppe. Hvis du går op på loftet, finder du måske de dele, der mangler i klokketårnet. Find tandhjulene. Kig efter tandhjulene på godset. Gav vide, hvor det tandhjul kan være? Jeg ved, at Tim og Bum godt kan lide at gemme ting, som de har fundet bag. Glem ikke at tjekke Askepots værelse på loftet. Måske er der et tandhjul. Vi burde besøge gården som det næste. Man ved aldrig, hvad bondemanden har. Vi burde besøge gården som det næste. Man ved aldrig, hvad bondemanden har.
Åh, tak fordi du kom tilbage. Vi kunne godt bruge din hjælp igen. Men vi har stadig ikke løst problemet med tiden. Hjælp! Er der nogen? Hjælp mig! De små kryb er kommet tilbage, og de stjæler pærerne fra mine pæretræer. Jeg vil gerne hjælpe igen, hvis du vil have det. Åh, tak. Mange tak. Og skynd dig. Åh, godt I er her. Hvis I skynder jer, kan I redde mit pæretræ. I skal bare bruge kurven der til at fange pærerne med. Okay, men hvordan gør jeg helt præcis? Kom, så skal jeg vise det. Askepot-pot har sendt os. Musene hjælper. Uhaha! De små mus her kan flytte kurven til højre og til venstre for dig. Og når man skal fange pærer, så skal man holde øje med blade, der falder. Det betyder, at en pære er lige ved at falde ned. Så flytter du hurtigt kurven ind under bladene. Sådan her. Der er mange pærer på det her træ. Sørg for at gribe dem alle sammen. Faldende pærer. Grib pærerne for bundemanden. Jeg ville ønske, jeg kunne gøre noget til gengæld. Det der tandhjul, som bokkerne efterlod, er det noget, du kan bruge? Det er det faktisk. Tak. Nu hvor jeg har de tre tandhjul, må jeg hellere se at komme tilbage til klokketårnet. Tilbage til klokketårnet og ordne uret.
Hurra! Vi gjorde det! Hurra! Hurra! Åh, tusind tak. Du har gjort så meget for os alle sammen. Men jeg kunne ikke have gjort det uden Tim og Bum. De var meget modige. Åh nej! Nu hvor tiden går igen, håber jeg, at der er nok af dem til, at jeg kan blive klar til brylluppet. Åh, bare rolig, barn. Se her. En lille bitte smule magi er alting muligt. Vi må afsted. Der er stadig meget, der skal ordnes andre steder. Farvel alle sammen. Jeg håber, jeg kan komme igen og besøge jer. Du er altid velkommen til at komme igen. Ja, kom og besøg os igen inden længe. Farvel. Vi ses.